Jamen, mit navn det er Freddy Nielsen, og jeg har interesseret mig for essesmedning i en del år efterhånden. Det startede med for mit vedkommende, det var, at jeg begyndte at lave knive og smede med knive. Og så har det sådan udviklet sig til, at jeg har smidt andre ting, og så på et tidspunkt gik der også sådan lidt samlermani i at samle på gamle smedeværktøj. Og den fascination, den ligger i, at når sådan et stykke værktøj, det har været brugt af en smed, som har forsørget hans familie med det og skaffet ham brød på bordet, så efterlader han så en eller anden form for energi i, synes jeg, i tingene. Og derfor bliver de for mig værd at bevare og gemme for eftertiden, fordi de fortæller en historie om en tid, der var, og om et håndværk, som har eksisteret. Så det er sådan noget af det, der gør, at jeg er fascineret af gammeldags smedning, eller essesmedning, som man kalder det. Og så er hele elementet i, at man varmer et stykke koldt jern op til smedetemperatur, og kan forme det som et stykke modellervoks faktisk. Det bliver blødt og formbart. Og så kan man lave sådan en hammer, hvis man har lyst til det. Man kan lave sådan en kniv. Man kan lave sådan alt muligt. Det er sådan set kun fantasien og de kreative evner, der sætter grænsen for, hvad man kan få ud af det.